Hej alle sammen, og velkommen tilbage til vores Minecraft på dansk. Ja. Vi har fået en ordentlig gang ressourcer her. Men vi skal arbejde videre på vores magi, halløjsa her. Så for at vi skal kunne gøre det, så skal vi have... Vi skal faktisk have meget mere. Har vi flere ben? Ja, vi har tre, godt. Vi skal bruge en del bøger, faktisk. Og for at få bøger, skal vi have sukkerrør, som dem her. Og man kan ikke få lov til at gro dem. Det er noget juks. Hvordan kan vi ellers få sukkerrør hurtigt? Er der nogen af jer, der ved det? Nå, hvis I siger det til mig, så... Jeg kan ikke høre det, fordi at... Ja. Det er en optagelse, og det er allerede gjort. Nej. Ej, jeg hæver de der effing skeletter. De er så grimme i bæret. Hvor helvede. Der er du. Okay, det var et slag, det der. Au. Industriel hamp blomst. Oh my god. Det godeste. Okay, ja. Lad mig se. Er der andre ting? Ja, vi kan lige sove. Lad os lige sove, så vi får alt det regn væk der, mand. Kom så, stop med regn. Ja, det var godt. Okay, vent lige. Lad mig lige gøre noget her først. Vi gør det her. Nej, herover. Godt, så trykker vi på J. Så kommer den her frem, så går vi herop på det, der hedder Waypoints. Og så laver vi ny. Ja, og så siger vi her. H-J-E-M. Hjem. K-A-R-I. Kære. H-J-E-M. Ja, nu må jeg undskylde... Ja, hold din bøtte, din dumme telefon. Jeg er ordblind. Det betyder, at jeg har svært ved at stave, så hvis jeg har stadig noget af det der forkert, så må I godt skrive det til mig. Edit, gør vi sådan her. Okay. Overworld on, ja. Close, dimension, new health options. Jeg tror det er herinde under. Okay. Ah ja, stationary beam væk. Rotating beam væk, sådan der. Godt. Close. Godt. Så det eneste jeg kan se, det er den der lille prik der og på det der minimap deroppe. Der kan du se, der kan man se hjem, kære hjem der. Så i stedet så er der gerne den der beam der ind i mit hus. Man kan altid se den der. Så ved man, hvilken vej vi skal gå, når vi skal hjem igen, når vi rigtig går ud og eksplorerer. Kan du se? Hjem, kære hjem. Haha, 31 meter. Okay, lad os gå ud og se, hvad vi kan finde. Ved du hvad? Jeg tror sgu, vi tager en ordentlig gang af de her blomster her, fordi vi... Vi kommer til at bruge dem. Vi skal bruge dem
hvor vi laver noget med botanika, som er blomster, faktisk. Okay, hvad er der sket her? Der er nogle blomster derovre, men jeg gider ikke lige at tage dem. Jeg tager dem, som er på min vej, den her vej. Fordi jeg synes, at jeg tror, at der er en magisk område herover et eller andet sted. Og hvis vi finder auranoder, så kan vi bruge vores magiske stav her, og så kan vi få noget magi ud af det. Du godeste! Det er godt nok noget af et hul ned der. Stor plante. Jeg har sådan rundt regnet 10 af hver. Det burde være mere end rigeligt. Jeg tager ikke de der, jeg tager ikke dem der, der er to høje, fordi at hvis jeg tager den, så ødelægger den nok. Jeg ser, så ødelægger den, og jeg får ikke noget ud af det. Man skal bruge noget andet til dem. Godt, det var nummer 10. Den der. Og den der. Okay. Dem jeg ikke har 10 af, dem tager vi lige at sætte ned sådan her. Sådan der, og den der. Den har jeg 10 af, den der. Det var ikke den. Den der. Den der har jeg 10 af, den behøver jeg ikke at tage. Okay. Der er nogle sorte nogle år, som vi også skal bruge. Ja. 1, 2. 3, 4, 5, 6. Og der er nogle helt... Oh my... Du gudste! Der er dem, der vi skal bruge. 7, 8. 9. Sådan. Det skal jeg ikke bruge. Skal jeg have den sorte ned? Sådan der. Jeg vil tage den brune ned. Der er tulipaner, du. Du godeste. Hvad har vi der? Det er et æbletræ. Hvad fanden er det her? Det er en avocado. Okay. Så er der bier i nærheden, fordi ellers ville den ikke kryds. Ja, kan du se, den krydspollinerer træet. Kan du se farverne på bladene der? Den er lidt mørkegrøn, og den er lidt mere lysegrøn. Så er der bier i nærheden, der krydspollinerer dem. Det vil altså sige, at den laver nye Leaf Garden. Det er også nogle... du godeste blomster, vi samler op her. 8. Man har bare 2 af dem. Men det er lidt. Er der til at tage for mange af dem? Nej, det har jeg ikke.
tage for mange af med fanden snakker jeg. Sådan, så har jeg 10 af dem. Og så har jeg 10 af dem. Okay, skal vi have et par stykker med de røde her. Sådan der. Nu er den der farve også. Og der er tulipaner. Yes, der har vi nogle ordentlige gange tulipaner her. Hej med dig, lille. Lille tingest. Hvordan der? Det var så 10 af dem. Gud, så der er mange forskellige blomster. Okay. Har vi de grønne? Ja, vi har de grønne. Der er vi her. Jeg kom til at tage alt for mange af de blå der, når de er færdige. Sådan der. Og så søger jeg lige god gang af dem her. Små lille busk af en art. Nå, det er en mystical grå blomst nu, man er du bevidstløs. Hvor er der mange forskellige blomster, man. Blue. Blå mælkebøtte. Ja. Bær. Nå. Okay. Er det også? Det er også. Er du. Ah, men for 7-17. Der er mange forskellige blomster. Ja, der er sgu da lidt flere, end jeg plejer. Ja, der er der flere, end jeg plejer at være vant til her. Synes jeg godt nok. Der, det var så de 10. Sorte har vi. Der er en par af de grå der. Det er dem der. Dem har jeg. Der er noget herovre. Okay, vi har lave lige ved siden af noget vand. Javel, ja. Sådan der. Så mangler vi bare de to af de hvide, to af dem der. Og så et par stykker af dem der. Har vi dem? Det har vi. Jamen, nu er jeg på vej tilbage igen. Nå, okay. Men vi er gået lidt rundt i ring her. Det er ellers de grønne, jeg skal. Det er de grønne, jeg skal bruge. Og her har vi de. Okay. Det var nede under mig, der var et eller andet, der døde. Okay. Uden taget. Hvad synes du, det her det? Hvad er det her nu? Hasselnød. Du gudste, jeg finder mange forskellige ting her. På træerne, synes jeg godt nok. Okay. Hvad har vi her? En anden form for. Okay, jeg kan spise hasselnød, men det giver ikke ret meget, så må vi heller lige tage det rigtige mad ned her. Et stykke brød giver det der, og så lige en kartoffel, sådan der.
Så har vi få... Wow. Hej med dig. Okay. Ja, det var den her. Okay, ja, jeg har ikke lige en... Jeg har ikke lige en... En saks på mig, så jeg kan... Så jeg kunne prøve det. Hvad nu det her var en? Åh, oh, det er sådan en. Nej, hernede dem har vi. Og vi har også de blå der. Det er... Hej med dig. Det er de her blå her, jeg skal have fat på. Der er derovre. Der er en... Der er en... Bombefyr herovre. Okay, jeg skal lige prøve noget her. Jeg skal lige prøve at vise noget, man kan. Et gang, jeg har ramt. Au. Okay. Au. Ja, jeg er død. Nå, lad os sove og... du gudste. Åh, ja. Nå. Men heldigvis, så kan jeg se, hvor det var, jeg døde henne. Åh, det er de blå her, skal jeg. Jeg skal have et par stykker af dem. Hej med dig. Nej, dem kan jeg bare lige sådan tage op. Jeg skal have fundet ud af, hvad det er, jeg skal tage dem op med. Dumme skeletter, mand. Åh, ja. Jeg tror, at det her bliver for det meste bare en episode, hvor vi går rundt og finder ressourcer heroppe og kigger os lidt omkring. Nej, det er... Ja. Det var den, vi... Den har vi sørget for. Ah ja, hvor langt væk var det her døde? Åh, det er et stykke vej nu. Der er i hvert fald mange blomster her, det er da helt sikkert. Nærheden. Bingo! Fik jeg lige alle mine ting igen. Åh, hvor godt. Skal lige have sat det her rovn i her. Okay. Sådan der. Sådan der. Så har jeg lidt mad der. Yes, godt. Giftig tjørn der, selvfølgelig. Den skal man passe på med. De der små der. De er giftige af HT. Du godeste. Der er godt med olie derude. Jeg skal også have to af dem her. To af de hvide her. Sådan der. Jeg skal faktisk have det. Jeg tror faktisk, jeg tager det dobbelt op af de hvide, fordi at man skal bruge mange af dem.
Og jeg tager dobbelt op af dem her. De er også nogle af de lettere og svære at få fat på, dem der, de hvide her. Okay, hvad har vi her? Og det ser ud, som om de er modne endnu. Okay, hvad skal vi så have mere? Vi kan have nogle flere af de grønne her, de grå her og de blå. Så tror jeg, at vi faktisk har fundet alle blomsterne, vi kan få fat på. Du gud, der var rigtig mange af de hvide her. Men de er ikke de er mørkegrå, dem der. De er ikke den rigtige farve. Der er jo flere får. Der er alle de der store træer derovre. Måske er der en måske er der edderkoppespind på dig. Hvis der er edderkoppespind på dig, så er der en kiste nedenunder, vi kan tage. Og der er der et til. Lad os gå derovre. Hjem, kære hjem. Og den der skal vi lige have fjernet. Jeg har lige glemt. J. Den der. Remove. Sådan der. Åh, du godeste. Ah, rigtig mange blomster her. Ja. Det var en gris med en... eller en... Ja, det er de grønne her, vi skal bruge. Sådan. Så har vi de grønne. Nu er det bare de grå og de blå. Det rimede. Næsten der. Hvor fanden? Der. Okay. Øj, du godeste, der er mange blomster lige her. Er det sådan med spindelvæv på? Det er det ikke. Øv. Det er ikke alle de her træer. Det er ikke alle sammen, der har spindelvæv på. Nogle af dem har, nogle af dem har ikke. Den her har ikke spindelvæv på, så det er altså ikke sådan en, der har en kiste nede under sig. Øv. Så må vi gå og se, om den her herover har spindelvæv på sig, den der derovre. Og der kan se lige se nogle blå blomster her. Derovre det der. Men det ser ud som om for herfra, at det ikke er et spindelvævelstræ. Men der er flere af dem, så... Lad os komme ned her. Og der er et par blå blomster til, vi skal bruge. Sådan der, så er det kun dem her. Vi mangler. Og der var en... Der var en flagermus-lyd. Okay. Lad os se, det er den her vej, ja. Ja, der er noget nede under os. Man kan se der på den her lille minimap, jeg har der. Yes! Okay! Sådan! Har vi noget, vi kan tage den væk med? Ja. Jeg tror, jeg gør sådan her. Det her, det er ikke gode ting at sige. Okay. Vi tager lige at gøre sådan her først. Sådan der. Okay. Hvad fik vi? Det var ikke fordi, vi fik så meget igen. Det er weakness, den gider jeg ikke at bruge. Vi skal bruge dem der. Vi skal bruge den her. Den her. Achievement gets small step to the journey. Oh.
Okay, hvad skal vi bruge af? Hvor vi har en idé. Vi tager det her svær, så tager vi det her svær, og så laver vi det om til et godt svær. Så tager vi den her, den skal vi også bruge. Resten af det pøves vi ikke som sådan. Nej. Okay. Var der ikke et til de der store træer her i nærheden? Nå. Dags her. Endermand. Skal jeg give jer et godt tip til, hvordan man dræber endermand? Kig aldrig i ansigtet på dem. Altid stå under bladet sådan her, fordi så kan han ikke komme til dig. Kan han ikke fange dig, eller så han er for høj nemlig, så kan han ikke komme ind til dig. Hvad har vi der? Jeg finder sgu noget nyt hele tiden på den her, som jeg ikke har set før. Og det synes jeg er rigtig fedt. De her bær, dem skal vi også bruge. Hvor er du henne? Kom så. Kom så. Hvordan? Har vi plads til dem? Det har vi bare ikke. Okay, vi smider... Ja, vi smider dem her. Det her, det er blåbær. En blåbærbusk. Stykker af. Jeg kan godt lige tage sådan der. Ja, jeg kan høre dem. De er nede under os. Der er noget her. Ja. Vi er næsten 1 kilometer væk fra hjemme af lige nu. Jeg kunne godt tænke mig lige at vide, hvad er det der? Det der, der hænger der. Okay, hvad har vi her? Det er en pære! Det er en pære, der hænger der, nice. Men der var ikke helt moden, så jeg kunne ikke tage den ned. Okay, nu begynder vi at gå tilbage mod hjem. Se, der er bier. Jeg kan ikke tage med svær her. Man skal bruge en speciel. Der har vi de der grå der, som vi skal bruge. Er der nogle enkelte grå rundt omkring? Ja, det er der lige der. Den forkerte grå. Ja, nå, øv. Det var de mørke grå, dem der. Det er de lysegrå, jeg skal have fat på. Okay, der er en af de der bombemænd igen. Okidoki. Pas meget på her, men det kommer til at falde ned og så død i lava. Og så kan gravsten ikke hjælpe os. Fordi gravsten kan gå i stykker af lava. Yes. Ja. Det er rigtig godt det her. Okay, nu har jeg så godt nok dem her. Hvad skal vi tage ud? Hvad vil vi tage dem ud? Sådan der. Der er min zombie.
hopper op her. Sådan der. Jeg har hørt af din dumme edderkop. Men der er steder, du heller ikke kan følge mig. Haha. Åh. Prøv at se alle de blomster, mand. Alle de magiske blomster her, mand. Åh, jeg kan passe på. Der har vi lava. Der er det derovre, som vi skal bruge. Selvfølgelig skal der lige komme et skelet, ikke? Nej. Okay, vi er virkelig ude, hvor vandet er dybt, du. Bogstaveligt talt. Selvfølgelig var der de der giftige planter, jeg lige kom til at gå igennem, ikke? Der har vi dem. Dem er jeg sikker på, at det... nej, dig hader jeg. Nu er jeg den, der er løbet hjem. Det godeste er alle de forbisters skeletter og zombier, der vil dræbe mig. Hey! Nu er der en edderkop også. Skrid med dig. Au. Jeg kan altså bevæge mig hurtigere sådan her. Okay, nu har jeg brugt. Nu har jeg brugt al min madreserver. Okay. Ind. Og lægge os i sengen, så det kan. Du godeste. Godt. Så er det altid godt, at vi har godt med mad her. Først lad os lige den der derop. Den her derop. Det her, det er mad. Ind med dig. Vi bruger de her kartofler her. Op her og lave bagte kartofler. Ind med dig. Sådan der. Og så skal vi bruge en ny kiste. For vi laver to nye kister, fordi de der blomster der, der er der rigtig mange af. 1, 2, sådan der. Og alt hvad der har med de her blomster at gøre, tror jeg, jeg går ud her. Jeg tror, jeg rydder et lille areal lige her. Så tager lige og sætter den her op herude. Sådan der. Alle de her magiske blomster her. Det var ikke den, der skulle derind. Den der. Det er godt nok. Den skal heller ikke derind. Den skal heller ikke derind. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Selvfølgelig er der 16. En for hver farve, der er i spillet. Hvid, orange, lilla, lyseblå, gul. Der er 16 farver. Selvfølgelig er der også 16 farver blomster, selvfølgelig. Og de her penge kan man ikke bruge ret højt. Wow. Det er nedunder. Hvad laver du hernede?
Bare kom an, jeg kan dræbe alt og alle. Nå. Nå, hvor fanden blev den af? Nå. Godt. Så tager lige de der to der. Og vi tager lige og planter den der og den der. Sådan der. Okay, inden vi stopper med vores episode i dag, så skal jeg altså lige vise jer, hvad det er, jeg har tænkt mig at lave. Så se om jeg overhovedet har... Og det har jeg selvfølgelig ikke, vel? Vi har den her. Ved du hvad? Giv mig lige 2 sekunder, så er jeg straks tilbage, og så viser jeg lige, hvad det er, jeg har tænkt mig at lave. Og så er jeg tilbage... Du godeste, man. Det har godt nok taget lidt tid, det her. Ja, med meningen med det var, at jeg skulle lave de her bøger. Og det er lidt... Den der skal jeg lige have her. Jeg har fanget mig et par køer herover, som I kan se. Fordi jeg skal bruge læder fra dem, nemlig. Fordi at vi skal lave sådan en bogreol her. Og så er det, at vi tager vores wand her, eller magiske stav, og så højreklikker vi på bogreolen. Og så kan vi begynde at rigtig lege med det her avanceret node, aura-node tapping, vil jeg så sige, man er bedre til at få ting ind. Som I kan se, når jeg har min stav fremme, så deroppe i hjørnet, helt oppe i det hjørne deroppe, der kan I se, at der er sådan en lille ting deroppe i det hjørne deroppe, hvor der står nogle tal i. Det er de forskellige aspects, der er i staven, nemlig. Og den kan have 25 af hver, den her lille stav her. Vi kan lave nogle stave, der kan have meget mere. Det godeste. Okay. Så ja. Nu er jeg også ved at være godt træt. Sådan der. Ja. Nu skal vi gå ned i kælderen her. Den skal derind, og de skal derind. Sådan. Herover den her. Sådan ja. Og så tror jeg bare, det eneste, vi kan sige, det er... Så mange tak, fordi I gad at komme og se min video, og som altid, ses på den anden side.